What's up YouTube? Her ser vi Deluxe. Han er meget koncentreret. Nå, i dag spiller jeg Minecraft med Jakob, som spiller på Deluxe, som er hans account. Og så spiller jeg på mit account, men jeg har ikke fået skin på. Det er noget bug, noget. Men så må vi hygge os med den. Jo, det kan godt være. I må undskylde, hvis I hører ham. Jeg ved godt, han er dum. Vi hugger i mugger. Meget. Og jeg med dårfan og dækken hål. Dække hål. Nej. Ikke kig herop. Du lægger helt vildt. Du kan ikke se noget. Traps er nede på 5. Du lægger helt vildt. Nej, det skal jeg ikke. Nej, for mit det ligger over på 86, og mit det ligger overhovedet ikke. Ja. Botten. Nå, der er kommet nye opdateringer til Minecraft. Vi har ikke helt fundet ud af, hvad alt gør. For jeg gider ikke til at downloade snapshots, så jeg kan se, hvad alt gør. Men hvis I vil gerne have det, så skriv i description. Så jeg kan se, hvad vi får næste opdatering. Og du skal... Nej, der er kun kommet... hvad hedder det? Pumpkin pie. Der kommer også kommet bacon og alt muligt. Nå, er der? Ved du hvad, Mads? Hvis du hugger noget træ, jamen, det giver jeg ikke. Du skal ikke gå væk fra mig. Du skal ikke gå væk fra mig. Du skal ikke gå væk fra mig. No. Du skal ikke gå væk fra mig. Over en jungle. Jeg vil bo i junglen, så kan du bare bo væk fra mig. Hvorfor har du så lang range på? Det kan være derfor du lægger. Pause videoen. What is up, jeg kommer her. Jeg kommer lige tilbage om lidt. Jeg er tilbage. Er du klar? It's a creeper. Stared at me. Looking at me. It's a creeper. Ej, har du... Det er stadig første episode for mig. Så alle gå ind på min kanal og se den. Nej. Det ved du nemlig ikke. Nej, for jeg er ikke LOL-fan. Jeg hader det. Jeg kan ikke lide det længere. Har du sat dit range ned? Fisk. You get some delicious pork. The zombies is coming. Det ved jeg ikke, det er dig, der har serveren. Det kan vi godt tåle.
Det kan vi sgu godt tåle. Kommer du ned og miner med mig? Har du noget sten? Ja, måske. Jeg har 3 sten. Skal du lige hugge noget sten, så vi kan få noget... Jeg har 5 sten. Nej, men det er godt, at du lige skal tage noget sten, så vil du så ikke kunne lave ro. Og jeg mangler noget mere så. Jeg miner lige noget mere så. Hvad laver du til? Åh. Min hund vil gerne ud. Nå, jeg sætter lige min video på pause, mens jeg lukker min hund ud. Og jeg er tilbage. What's up? Skal vi kæmpe, hva'? Fedt, skal vi kæmpe? Skal vi kæmpe, hva'? Måske. Måske. It's my stone. My stone. Hakker han mit sten? Jeg kan ikke se en skid. Jeg håber I kan se hvad der sker, for jeg kan ikke se en skid. Så jeg har... Cool. Okay. Cool. Cool. Alarm lang. Hvordan var det? Mhm. Og du vidste ikke noget om de nye opdateringer, hva'? Nej. Jeg tænkte mig at downloade Snapchat, så jeg får mere at vide om de nye opdateringer. Nej, det gør det faktisk ikke. Så skal du bare have en bedre computer. Selvom din er nyere end min. Nå. Nå, vi ses, dreng. Og piger. Ciao, ciao.